Fuck dig, din bøsse! Det er fordi, det er løgn. Blandt andet i fakta. Den købes i Føtex, den kan købes i Netto. Og rundt på netop den pris der. 50 år senere var der nogen, der fandt den opskrift. Ja. Og jeg har ikke mere at sige end at skål. Og fuck jer. Er der nogen, der kalder det? Men det er, nu skal du høre hvorfor. Der er ikke nogen danske guldgravere. Men der er også en far. Det er fordi, jeg prøver at kompensere for noget. Fuck. Rasmus, han havde en øl, men det er fordi, de ser i ærede politiet. Se, jeg tændte den. Effektiviteten var på 2,63. 15 kroner literen. Jamen præcis. Man kan få den i hovedet, hvis man har lyst. Hvad for noget? Det er som ægte dansker! Woo! Hvad de andre? Det er rigtigt. Men det er til gengæld et discountprodukt, slår dig ihjel. Nå, jamen og det vil sige, at det var en nordøl. Og det var indholdet også. Nordøl. Hvorfor er det en dag, så langt ud af den fingerske form?